Halløj og velkommen til den her video. Jeg hedder Johanne Kulmers. Tak fordi du kigger med. Jeg havde fødselsdag her den 29. oktober. Tusind tak fordi I skrev en masse søde hilsner alle sammen. Det var virkelig dejligt. Jeg fik også lidt gaver, og jeg tænkte, at dem vil jeg lige vise til jer. Det er en anderledes type fødselsdagsgave haul, end dem man måske normalt ser. Også hvad man ser fra min side normalt, fordi det er ret praktiske ting, jeg har fået. Jeg har fået et kludetæppe af min søster. Very nice, I like this. Very pretty, very much nice. I like it a lot, you know. It's good. Ja, det er lavet i Indien, det var bare derfor. Det var bare det, jeg ville sige. På et hvidmalet trægulv ville sådan et her jo se smadregulvet. Så det er jeg super glad for. Der er hår, der er alt for lyst her. Og så blev det lidt bedre. Sorry, der lige var så lyst i det første klip. Sådan var det. Nå, men her, det her fik jeg i hvert fald. Jeg tror måske, hun har købt det i Sverige. Men jeg prøver at lave nogle links til items, der minder om nogenlunde nede i beskrivelsesboksen, hvis I ser noget i den her video, som I bare synes er så awesome, så kan I jo gå derned og kigge. Og så er jeg blevet ret glad for sådan noget med at bage her på det sidste. Jeg er i hvert fald begyndt at interessere mig lidt for det, og godt kunne tænke mig at lave nogle lidt mere avancerede kager. Og når man skal lave noget, der er lidt mere avanceret, så skal man selvfølgelig have et eller andet Mette Blomsterberg gear. Så jeg har fået en super lækker springform fra Mette Blomsterberg. Jeg har fået sådan noget, hvad hedder det her? Konditorfolie. Her så bruger man sådan en folie her til at sætte rundt om kagen, for at holde det fast. Hvis I har set den store bagdys, så ved I, hvad jeg mener. Og det har I garanteret. Lad være med at lyve. Så har jeg fået champagneglas. Nogle mega lækre, højstilkede champagneglas. Jeg ved faktisk ikke, hvor de er fra. I don't know. Jeg har fået 6 af de her lækre, højstilkede champagneglas. Og det er så fedt. Det vil sige, at jeg har både nogle martini-cocktailglas, og jeg har champagneglas. Jeg har vandkrus, jeg har rødvinsglas, jeg har hvidvinsglas. Jeg har helt vildt mange lækre glas, og det er rigtig fedt, for jeg kan godt lide det her med, at man har et glas, der passer til hver sin ting. En pastel lyserød. Åh, så er lige nogen, der kigger på mig. Ja, jeg står med en elpisker. Det er fordi, jeg er ved at lave en fødselsdagsgave-haul. Det er helt normalt adfærd på YouTube. Jeg har fået en pastel lilla elpisker, og jeg synes bare, den er ret sej. Den er fra Bosch, og den hedder Rock'n'Roller. Så det er jo virkelig sådan diner-stil med sådan noget pastelfarvet og hvidt og sådan lidt oldschool 60'er-agtigt et eller andet. Helt perfekt til mig, ikke? Jeg ved ikke hvordan, du ved, ved biler, der sparker mænd lidt til dækket, og så er de sådan, den er god. Jeg ved ikke, hvad man gør med en elpisker. Og så fik jeg en håndblender. Stavblender. Ting. Så har vi den her Thomson stavblender. Min mor havde fået at vide, at den skulle være rigtig, rigtig god, og den er meget sådan robust og lækker at holde på. Sådan ret tung i det. Virker som noget, der kan smadre nogle ting ned i en gryde. Det er jo det, som stavblender den skal kunne. Så det er meget fedt. Og så har jeg fået noget, som ikke for sådan at neglekte de andre gaver eller noget som helst, men som jeg er rimelig fucking excited omkring. Og jeg har selvfølgelig fået den her awesome gave af Anna. Er I klar? Det er en popcornmaskine. Hvor awesome er det ikke? Og det er ikke første gang, at nogen, der kender mig godt, har givet mig noget med popcorn i fødselsdagsgave. En gang fik jeg en kæmpe, sådan en, jeg ved ikke, 3 liters pose fyldt med popcorn. Og jeg fik en mega kasse med mikroovns popcorn engang i julegave af min søster. Og nu altså en popcornmaskine. Og jeg har ikke testet den endnu, men jeg tænkte faktisk på, om vi ikke lige skulle gøre det. Der er nogle majs her, som er den type, man skal bruge dem. Så tror jeg bare, at jeg skal putte dem ned i. Jeg kommer til at smide manualen væk. Det er derfor, jeg ikke ved, hvad jeg laver. Okay. Der kommer sådan sygt meget varm luft op dernede fra. What is this? Okay. Majs i en skål. Det dufter af popcorn nu. Kan I se, der sker noget? Should look at that. De er fandme sprøde og det hele. Det her. Det er teknologi, der fucking batter. Hold nu, skal have noget salt. Altså. Jeg må indrømme. De er lidt seje. Og de smager mig noget sundt, altså.
Det er jo ikke noget, en lille smørklat oveni eller lidt olie nede i den der. Det ved jeg ikke helt, om man må. Det skal lige finde ud af. Og lidt salt ikke kan klare. Overvej lige et fucking party trick. Lige at hive sådan en der med. Det er en virkelig god venindegave også, synes jeg. Især hvis man har en veninde, der er sådan en popcorn addict som mig. Jeg håber, at I kunne lide den her lille, lidt korte test slash haul med mine fødselsdagsgaver. By the way, ja, der kommer Johannes julekalender 2015. Fra 1. december og indtil 24. december i år skal jeg selvfølgelig nok lave et julekalenderafsnit til jer her på YouTube hver eneste dag. Don't you worry. Hvis du kunne lide den her video, må du rigtig gerne give den et like, og du må også meget gerne skrive hvad som helst, du kunne have lyst til nede i kommentarerne. Helst ikke sådan, din mor en luder, men sådan, I ved. Og hvis du vil se mere til mig, kan du subscribe til min YouTube-kanal, og ellers så kan I altid finde mig på johannekolmes.dk og alle de andre sociale medier, jeg er på. Og det hele, det er der links til dernede i beskrivelsesboksen. Tak for den her gang, og have det rigtig dejligt, indtil vi ses igen. Hej!